I dag har vi taget jer med til Næstevej 52 her i Fensmark. En super fin ejendom, som er renoveret af nuværende ejere fra kælder til kvist. Jeg vil håbe, I følger med. Udover at der er tænkt over havens indretning og beplantning, så har man også fået lavet den her vedligeholdelsesfri overdækket terrasse, som er lukket på 2 sider, så man kan sidde godt i læ. Til ejendommen er der et fint isoleret anneks, som er super velegnet til teenageren, eller hvis man har brug for et hjemmekontor. Så er vi kommet indenfor, og her har vi 152 etagemeter, som er super godt fordelt på kælder, stueplan og første sal. Og hver en krog kan man godt sige er udnyttet, for her har man formået at få en lille spisekrog, hvor familien lige kan sidde. Så er vi kommet til stuen, som rummer både god spiseafdeling og også til hjørnesofaen, og ikke mindst den her brændeovn, som lige kan supplere lidt her i overgangstiden, ud over luft til vandfyret. Så er der lavet udgang til haven på den her side, hvor også man har en rigtig god udsigt til skoven. Vi skal også lige huske at bemærke de gode gamle plankegulve, og at man har valgt en rigtig stenplade. Så er vi på første salen, og her har man fået indrettet 3 rigtig gode værelser, plus der også er noget ekstra opbevaring. Så er vi i kælderplanen og fyrrummet, og det her luft til vand er jo med til, at ejendommen har fået energimærke B. Selvfølgelig til lige med også, at vinduerne er skiftet i hele ejendommen. Håber vores rundvisning har gjort jer nysgerrige. Vi står i hvert fald klar til at lukke jer ind med en fremvisning, så ring på 55 77 00 51.